I dag skal vi udfordre 8 af de største fodboldtalenter i Afrika. Are you ready, guys? Yeah. Vi skal nemlig i dag udfordre drengene fra El Cambio i straffespark, one-touch skyd, indlæg og til sidst 1 mod 1. For hvert mål drengene scorer i dag, så er der de 10.000 ugandiske shilling til deres pulje, men scorer Drøjer og jeg til gengæld, så minuser vi 5.000 shilling for puljen. Og udover det, så vil den, der i dag scorer allerflest mål, vinde en valgfri fodboldtrøje. Så lad os komme i gang og se, hvor gode El Cambio-drengene egentlig er til fodbold. Første fodboldchallenge, det er simpelthen straffespark. Who is going first? Oh my god, okay, you have to decide. Okay, de kører sten, saks, papir. Hey! Okay, Kalule will start. Og vi har selvfølgelig en af drengene på mål. Abua, are you ready? Ja. Vi er klar til første skud. Kalule, bliver det et mål? Nej! Han brænder første. Oh my god. Der er ingen penge i første skud. Så er det altså blevet mit første skud her. Kalule misser desværre. Kom nu, Drøjer! Nej, et mål! Var du dum, et mål? Holy shit. Har vi så lige taget minus 5.000 fra dem? Ja, nej. Så de er stadig på 0. Hvad har han til os? Elvis her. Elvis! Oj! Good goal. Se, det er det, vi kan lide. Passion for fodbold. Vi elsker det. Jeg har low-key lidt dårlig samvittighed over, måske allerede skulle tage 5.000 tilbage fra dem. Men jeg skal også vise, at jeg kan noget, ikke? Jeg kalder en højre hjørne her, oppe i hjørnet. Kom så, Jon! Oj! Så er det blevet Didis tur nu. Come on, Didi! Didi! Oh! Stærk mål. It's your turn, Jonas. No, it's my turn, sorry. Okay. Vi kører psykisk nu. Han laver den der på mig, Najib. Okay. Kom nu, Drøjer! Drøjer! Nej. Ikke Panenkaen. Ja, you are still on 15.000. Drøjer, vi taber rigtig mange penge her. Jeg scorer alle mine straffespark her. Jeg er ligeglad. Det er ikke for sjov, vi er her. Kom nu let, mand! Så er det simpelthen Afego. Kom så, Ububu. Let's see. De er sgu gode, mand. De sparker jo alt den. De er altså ægte gode fodboldspillere, de her drenge. On the crossbar again. The crossbar. Ja. Ikke lyt til dem. Ja. Anden gang er lykkens gang. Kom nu lidt. Hvad har de til os her? Liverpool her. Liverpool! Nej. Sidste spark for mig. Kom så, Jon. Nej. Hey, det var med vilje. Du er simpelthen sidste mand her, Cafetto. De kan komme op på 35.000 nu. Det kræver også, at de scorer. Come on, Yeah! Så det sidste spark nu, det er altså for Drøjer. Kom nu, Jonas! Come on, Abua! That one! Jonas! Yes! Kom nu. Hold kæft, gutterne bag mig. De var altså fuldstændig legendariske. De fik altså 30.000 af de ugandiske penge hernede. Så nu skal jeg altså bare videre til anden udfordring. Are you ready, guys? Yes! Kom nu, boys! Så kører vi Elvis første skud. Elvis! Yes! Men Elvis han er jo en legende i branchen. Du bliver nødt til lige at vise, hvad jeg kan. Altså, jeg har været fin i straffespark, men nu skal vi lige... Oh my god! Hvor er det dårligt! Så kører vi næste her. Didi! Yes! Good save, Boboa! Så er det min tur her. Kom så, Jon! Okay. Ej, Drøjer! Oj! Nej! Hvad er det der? Kom igen! Jeg skal have en god bold her. God bold. Ej. Ej, hvor er jeg ringe i den her. Kalules tur. Okay. Han er også en af de mindste fyre her, Kalule. Hvad er det, jeg ser på?
Ej. Jeg skød bolden langt ud over akademiet. Det er ikke vores challenge, det her. Så. Hvad siger vi her? Come on. Fego! What a save, bror! Come on! Jeg elsker, at bodyguarden han holder øje med mig. You think I'm gonna score now? Ja. Ja, okay. Thank you. Den er god. Ui! Hvad sker der på et mål der? Syg! Den er chip her. Tager ned her. Oj! Hey. Good goal, brother. Godt mål, rigtig godt mål. Yes! Jeg er klar her. Drøjer, hvad er det, du laver? Tag et touch. Yes! Lad den køre. Shoot! Oj! Danmarks dårligste two-touch. Are you ready, Capetto? Ja. Last man. Okay, lad os se, hvad han har. Det er så central midtbanespilleren her. Aller sidste spark nu. Ja da. Oh my god. Ej! Pis. De her drenge, ikke? De er absurd gode til fodbold. Jeg ved ikke, hvad vi skal gøre, fordi det er heller ikke mig, jeg har arbejdet med i den her challenge med dig. Nej, jeg ligger gode bolde. Ja, men det er ikke mig, du tager ned. Nej, altså jeg fik lige mistet en under foden derhenne. Ja. Men drengene de er simpelthen op på 45.000. Ja. Nu går vi altså videre til tredje udfordring, og det er noget med noget indlæg. Det er det nemlig. Inden vi hopper ud i tredje udfordring, så har jeg altså muligheden for at gøre en kæmpe forskel derude. I kan altså simpelthen støtte det her El Cambio Akademi via det her nummer på MobilePay-boksen. Vi har lavet vores helt egen indsamling, som I altså kan støtte, så enhver krone tæller, venner. Alle pengene det går blandt andet til fodbolde, tøj, mad, lys her på deres fodboldbane osv. Så alle de her drenge, I har set i videoen, og bare pigerne, der sidder inde på akademiet. Lad os komme videre til tredje udfordring. Elvis han står altså klar. Første mand, nu er det simpelthen indlæg. Gutterne har 45.000, og vi skal have pengene lidt ned. Ja. Så dybe lommer har vi altså heller ikke, ligesom Paluk. We are ready. Najib to Elvis. Første skud. Oh my god. Oh my god. Ej. Yes, man! Yes! Woohoo! Yes! Tusind tak, Danny! Tusind tak, man! Det er altså en mand med teknik, det der. You're the best. Yes, thank you. Bare gør det samme som Elvis. Ja! Yeah! Sådan, drøjer! Jeg tror, den var der. De afsluttede i hvert fald inden den rørte jorden. Nu er du skadet. Okay. Husk også, hvis du ikke allerede gør det, så gå lige ned og like og subscribe til den her video. Det betyder meget. Så kører vi næste her. Yeah! Den rammer simpelthen stolpen der. Oh my god, Diddy. Hvad er det, jeg prøver på, mand? Pas tusind nu, Kalule sur. Kalule! Godt mål. What a goal. Men nu bliver det også useriøst, det her. I tried this one. Ja, så en mand, der nægter at score. Nå, lad os se. Næste her. Nej. So close. Så er det altså showtime. Ui! Hvor er det dårligt. Okay, now you will not score, okay? Okay. Fego, what happened? Oh my god. Drøjer, nu skal vi simpelthen lige have et seriøst skud her, okay? Hold kæft! Altså, det er også svært. Det er svært. Are you on 60.000? You're not cheating? No. I har fulgt med derude, I ved også, hvor meget vi er på. Er de på 60.000? De er på 60. Okay, you're on 60.000. Det er en god bold! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Yes! Ej, han spiller lige lidt for smart der. Lige lidt for smart. Kom bare! God bold her! Oj! Vamos! Kom nu lidt! Thank you, brother. So, how much do you need to miss this? Nothing. I just Nothing? score. I just Jeg prøver at bestikke ham, han vil ikke have noget. Come on. Come on, Najib. Najib! Oh my god. Thank you. Oh, the touch! The technique!
Oh my god! Nej. Ja, det er hjernedødt. Lad dem få momentet. Lad dem få det moment. Yes! VAR! VAR! It's a handball. Penalty. Didi har simpelthen set, der er strafspark. Jeg kommer til at tage den med armen. Jeg ved ikke helt, hvorfor vi går med til det der. Jeg tror på at bruge her. Nej! Jeg ved altså ikke lige, hvad der skete de sidste 2 minutter. Der var lidt straf for lidt hold, men nu skal vi altså videre til 4. og sidste udfordring. Så er vi klar til sidste udfordring, og det er simpelthen 1 mod 1. Det er simpelthen finalen. Det er simpelthen gutterne mod os. Ja. Og Najib og Elvis, de har altså begge to scoret 2 mål. Vi har jo den her individuelle konkurrence, hvor en af drengene altså også kan vinde en t-shirt. Så jeg tænker altså bare, at vi skal i gang. Ja, lad os gøre det. Are you ready, guys? Yes! To the final? Come on, boys! Come on, are you ready? Fuck, de er hurtige! Hvis jeg tager den her, så er det altså sindssygt. Slap af en bas, han kører ind der. Fuldstændig sindssygt. Bro, 1 træk, og så er de videre jo. Så kører vi, drøjer. Kom nu. The freestyler. He's so slow. Oh my god. Oh my god. Ja, handball! Handball! VAR, handball! No penalty. Jeg skyder den direkte op på armen 1 meter væk. Så kører vi. Næste her. Come on, Sempe. Det. Drøjer. Men de skyder absurd hårdt. Okay, jeg skal lige have et mål nu. Let's go. Oh my god. Ui! Come on, Kali. Yes! Ui! Kom nu, Jonas. Come nu, Elvis. Oh my god. Oh my god. Bror! Jonas in the goal. Drøjer går på mål. Take the ball, mor! Take the ball! Elbow! Vamos! Drøjer! Jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Og Elvis har scoret 3 mål nu, det vil sige, at han fører. Hvis Drøjer kommer forbi Elvis her, ikke? Så flækker jeg. Oh my god. Nej. Den lever. Den laver du, No! Thank you. Det er vanvittigt hårdt, det her, venner. Han har ingen chance mere. Oh my god! Nej, jeg troede lige. Så nu kan Feddo. Nej! Drøjer mod Fego. Lad mig prøve at skyde. Nej. Det kan ikke være rigtigt, det her. Hvad har Fego til os? Fego! Forrender. Han gik for langt skud. Der er i 95.000. Det er noget af det sidste nu. Najib her, han har altså scoret 2 gange. Det vil sige, han kan udligne mod Elvis. Men først så skal jeg lige selv score. Okay, kom on. Oh my god. Ui! Why not? Come on, let's go! Det er Najib nu. Hvis han scorer nu, så udligner han Elvis på 3. Han har altså mulighed for at vinde både en trøje, og de kan komme op på 100.000. Oh my god, oh my god, oh my god. Ej, hvor er det hurtigt for! Oj! De scorer ikke. Ej, jeg kan ikke mere. Ej. Så blev vi altså færdige med de her 4 udfordringer, og drengene de slutter altså på 90.000. Can we give you a... Ej, hvor har de været gode. Jeg er stadig på pustet. Men jeg synes, fordi de har været så gode, så siger vi sgu lige, de får 100.000. Ja.
Og der er jo en til lille ting. Der er jo en mand her, der har scoret 3 gange i dag, som vinder en valgfri trøje. So Elvis, you scored 3 times. You are the winner of a shirt. Så jeg synes bare, vi skal komme ned i supermarkedet og også se, hvad for en trøje Elvis vælger, men også hvad de bruger alle deres penge på. Så fik drengene alle deres snacks, sodavand og juice, og Elvis han fik den nye trøje Roma her. Det var en kæmpe fornøjelse at have alle drengene med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at like og subscribe, og ellers tak fordi jeg ser med i den her video. Vi ses. Vi ses.